på vej, og som vi sammenligner tiden herinde, vi kan se akkurat det samme, fortæller løberne, at de nu har været ude i 44 minutter. Stadigvæk femmandsgruppen i spidsen for løbet. Og det ser ud som om den sidste dansker, han er lidt præget nu. Jeg synes, de billeder, man så før, inden vi så billeder her fra broen igen, så man ham i hovedet, da jeg sagde, at han viste træthedstegn. Jeg synes, man kunne læse i ansigtet på ham, at nu gjorde det virkelig ondt. Ja, og det indikeres for os, at den sidder omkring en time og seks minutter. Så det er sådan set nogenlunde det samme tidsmæssigt, at vi har kigget på. Og så kan man sige, så må vi se, hvordan vejr og vind er det sidste stykke vej. Så er vi tilbage ved kvinderne. Jamen, der har vi så igen her et fint billede af Maria C. og Kat Grimmett. De løber sammen, og det er jo ikke til at se, om de skiftes til at trække, eller om det er Kat Grimmett, der er forrest hele tiden. Men i hvert fald, så er de sammen, og det er fint. Men det her skulle så være den førende løber, det er Matt Bond. Født 1982, debuterede i år på halvmaraton i tiden 1:05:53. Han har en personlig rekord på 10 km sat i 2009, der er på 30 minutter og 11 sekunder. Rigtig dejlige helikopterbilleder indikerende også afstanden mellem den førende Matt Bond her i spidsen for løbet og så ned til de to forfølgere. En afstand umiddelbart mellem omkring 150 meter, men 150 meter, der bliver rigtig, rigtig svær at hente for blandt andet Jesper Fagerskov. Matt Bond and the time in very, very few minutes is 1:05:32, og det betyder new personal record to Matt Bond. Og så har vi netop her Kieran Stone fra Storbritannien, og så danske Jesper Fagerskov. Og toren i tiden cirka 1:05. But new personal record to Matt Bond, Great Britain. The former record, 1 hour, 5 minutes and 53 seconds. Og så har vi endnu en gang Nick Torrey fra Storbritannien i mål. Nu var det jo ikke længe før, så begynder der at komme flere mandlige løbere, men også inden længe, så skal vi til at tage imod de kvindelige. Og lad os kigge lidt på skærmen om, der sker noget deroppe i øjeblikket. Så ser vi netop her den første løber på vej her mod målet. Kommer her med en rytter bagved. Vi kan i hvert fald se herfra, at det ligner en løber fra Storbritannien. Ja, det er ikke uventet Kat Grimmett, der ligger her. Og vi må formode, at det er den førende løber. Og hun ligger alene, må vi sige. Vi kan ikke lige se Marie C. Så jeg vil næsten tro, at Marie C. er et lille stykke bagved. Ja, og der har vi også en kvindelig løber på skærmen. Og jeg tror, at det må være Debbie Walters, vi ser her. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, så vil jeg tro, hun ligger på en tredje plads på nuværende tidspunkt. Debbie Walters har en personlig rekord. 1 time, 15 minutter og 17 sekunder. Still the leading runner, Kat Grimmett, Great Britain. Men presses i øjeblikket hernede af BSC fra AGF. Det bliver spændende her, de sidste meter på vej hen til målstregen. Løberne nu ude i 1 time og 14 minutter. Men British victory. Congratulations to Kat Grimmett, der kommer ind her i en tid på 1:14, 11, 12 stykker lige om et kort øjeblik. Der har vi resultatet. 1 hour, 14 minutes and 8 seconds, Kat Grimmett.